Fuck, mand. Hvem er du? Jeg er nøjere menneske. Ragnhild er udødelig. Du kan bare tage den gamle hat og sige trylleformular, og så genopstår Ragnhild. Jamen gudskelov. Jeg har jo hatten her. Dyr, fur, gækken, øne, vejder, Hej, Claes. Ragnhild, du er tilbage. Yes. Jeg savner dig meget. Ej, men det er den 23. i dag. Det betyder, at der er masser af ting, der skal gøres inden i morgen, hvor vi skal holde jul. Det vil jeg se at få gjort. Ha' det godt.